Her får du en vejledning i, hvordan du kommer på skolens internetforbindelse. Det første du skal gøre er at finde det trådløse netværk. På denne her computer ligger der et ikon i proceslinjen for trådløst netværk. Når jeg trykker på det, får jeg en oversigt over de trådløse netværk, jeg kan komme i forbindelse med. Du kan enten vælge at bruge elev 1 eller elev 2. Jeg vælger elev 1 og trykker på det. Så kommer der et vindue frem, hvor du bliver bedt om at skrive en adgangskode. Adgangskoden er skolenet. Du bliver også bedt om at bekræfte den, og du skriver skolenet igen. Nu skal du åbne en browser. Det kan enten være Explorer eller Firefox eller et eller andet, som du har. Og når du gør det, bliver du ledt ind til et login-vindue, som ser således ud. Her bliver du bedt om at skrive din UNICE-login. Du skulle meget gerne have fået udleveret din UNI-login af din lærer. Det er den samme, som du bruger til elevintra. God fornøjelse.